Tilbage til min kanal. I dag der skal jeg vlogge, og jeg føler selv, det er sådan der sindssygt lang tid siden, at jeg har vlogget. Sidst jeg vloggede var sådan der midt december, men i dag er det altså torsdag den 5. januar 2023. Det er første vlog i det nye år, og det synes jeg da bare er hyggeligt. Klokken den er lidt i 12. Jeg tror, jeg er blevet ramt af det der januar-syndrom. Jeg føler, alle er sådan sindssygt trætte i januar. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg vågnede klokken 9.30, men jeg kunne godt mærke, at jeg var så træt. Og jeg vidste, at hvis jeg ville stå op, så ville jeg bare gå og være træt og tage en lur. Så jeg prøvede lige at sove lidt længere. Så nu er det godt, vi er oppe, og nu skal vi egentlig bare i gang med dagen. Jeg skal have bakket nogle boller, fordi at jeg har fundet en mega nem opskrift på sådan nogle boller med sådan en hård skorpe. De hedder hjemmebagte durumbrød med sprød skorpe. De skal nemlig også hæve sådan 30 minutter og over to omgang og sådan der. Så det skal vi i hvert fald i gang med. Så jeg tænkte bare egentlig, at vi skal i gang med at få ældret nogle boller. Her, og nu skal den egentlig bare hæve i 30 minutter, så jeg tager lige sådan et viskestykke over her, og så sætter jeg bare lige et ur på 30 minutter. Så jeg kan også lige gøre det her rent imens, og tømme min opvaskemaskine, fordi den har været over i net. Det er jo et lidt større projekt, det der med hævningen. Det havde jeg ikke lige sådan der tænkt over, fordi jeg er faktisk sindssygt sulten. Er du gal, mand? Men så må jeg bare glæde mig ekstra meget, og så lige tage en ekstra bolle. Så bliver det også sådan lidt en slags frokost. Tidlig frokost, eller hvad? Det er bare fordi, jeg står så sent op de her dage efter nytår. Det er jo helt vanvittigt. Den eneste dag, jeg stod tidligt op, det var her i forgårs eller sådan noget, fordi at jeg skulle ud og aflevere Sille i lufthavnen. Sille er ude at rejse i 4 måneder med sådan et rejsehold. Sådan en højskole i udlandet. Så der var jeg ude kl. 8.45 eller sådan noget der. Men jeg faldt også i søvn med det samme, da jeg kom hjem. Jeg ved ikke, hvad der sker. Også i går, der lå jeg sådan på sofaen kl. 18 og faldt i søvn i næsten 2 timer. Altså hvad? Jeg får nok søvn, når jeg sover. Det er det, der er så underligt. Men det er derfor, jeg kalder det lidt sådan et januar-syndrom. For jeg synes bare altid, jeg har det sådan her hver januar. Man skal sådan lige ind i rutinen igen efter julen og efter nytårsaften og sådan noget der. Jeg ved ikke. Jeg håber ikke, jeg er den eneste. Det tror jeg ikke, jeg er. Men imens jeg sidder og venter på, at de er hævet færdig, så tænker jeg lige, at jeg kan sidde og se lidt Kardashians. Jeg er begyndt at se The Kardashians på Disney+, og jeg elsker det. Jeg synes, deres nye format er mega fedt. Og sådan, før så synes jeg godt, det kunne blive lidt kedeligt, men sådan, det synes jeg slet ikke nu. Faktisk til Australien her om lidt, så jeg er i gang med at lave en masse YouTube-videoer, som jeg ligesom kan planlægge til, når jeg er afsted, så der stadig kommer noget op, mens jeg er afsted. Så det kræver ligesom a little bit of extra work. Og så kommer jeg selvfølgelig også til at vlogge i Australien, så der kommer nogle Australian vlogs op, når jeg så kommer hjem derfra igen. Så det skal I bare glæde jer til. What? Den er blevet mere hævet. Nå, nu skal jeg i hvert fald have den ud i nogle stykker. Så har jeg lige formet dem til nogle boller, og der blev så til 12 boller, for jeg vil gerne have dem lidt større end dem i opskriften. Han sagde, at der blev 16, men nu prøver vi. Og så har jeg også lige tælt min ovn på 225 grader. Så de skal egentlig bare lige hæve i yderligere 30 minutter, og jeg er seriøst sulten nu, men jeg må bare lige holde ud. Nu er der gået en halv time, og vi skal da lige se til bollerne her. De ser rigtig gode ud, så de skal egentlig bare ind i ovnen. Ej, fuldstændig perfekte. De har også fået en hård skorpe.
Åh, de ser gode ud. Overvej lige, altså jeg er fan af boller. Jeg synes, det er simpelthen for lækkert. Så kan jeg nemlig også lave sådan nogle sandwiches med ost og sådan noget kyllingepålæg indeni. Det ved jeg nemlig, at der tit er på sådan nogle kostplaner. Men jeg tror også, de smager godt med sådan et lag smør her. Så ja, nu smager vi den lige. Godt brød. Mums. Vi prøver også lige med noget ost. Mmm, det kan sgu noget. Jeg kom jo lidt sent i gang med dagen i dag, og det havde jeg faktisk, når det sker. Altså, det er faktisk irriterende, men så klokken er vitterligt 2:30 allerede. Altså, det er jo helt sindssygt. Det er også bare allerede ved at være mørkt, og jeg føler lige, at jeg stod op. Hvordan vender man sin døgnrytme helt seriøst? Altså sådan uden at have sådan nogle forfærdelige dage, hvor man går og er mega træt. Også fordi i går, så prøvede jeg at sove sådan semi-tidligt. Det var ikke engang tidligt, men jeg kunne bare ikke falde i søvn. Altså, så det er bare en dårlig cirkel. Men jeg tænker i hvert fald lige, at jeg vil lægge sådan en let makeup. Så føler jeg lige, at man kommer lidt mere i gang med dagen. Så kan jeg nemlig også lige se noget YouTube imens, og så vil jeg lige filme, at jeg lægger den her makeup. Så lad os egentlig bare komme i gang. For mig. Jeg kan faktisk ikke. Og det var bare bronzer. Det her, det ser virkelig ikke godt ud. Altså, det ser virkelig ikke godt ud. Altså, det er altså. Men overgår det bare ikke. Vi beder til Gud vitterligt. Ej, det er så fucked up. Okay, jeg tror måske godt, det kan komme af. Jeg har lige spurgt det godt til i hvert fald. Altså, det er da blevet lidt bedre. Det vil sige, jeg tror, det kommer ned i sådan det der fabric. Ej, den var helt ny og flot. Sådan en lidt let makeup, så det her look, det er jo også bare mega pænt, men også helt naturligt, og så har jeg heller ikke mascara på. Det er også fordi, jeg har fået lavet lash lift hos Christina X Lashes herinde i byen, og det er bare virkelig pænt. Altså, det er virkelig mørkt. Vi tænder jo lidt lys nu. Nå guys, jeg har lige sat mig ned her, fordi at jeg tænker, at jeg rigtig gerne vil komme ind på alt det her med træning. Først og fremmest så skal det lige siges, at jeg overhovedet ikke er uddannet, hverken kostvejleder eller personlig træner eller noget i den dur. Jeg kommer bare til at snakke af sådan ren erfaring og sådan fortælle lidt om sådan min journey og alt det, som jeg har lært igennem min journey. Så det var bare lige en disclaimer på, at jeg altså ikke er uddannet eller noget. Og selvfølgelig er I alle sammen også velkommen til at skrive ned i kommentaren, hvis I har andre tips eller rettelser eller et eller andet. Men jeg tror faktisk, at jeg har rimelig styr på det. Det har jeg i hvert fald fået her i løbet af halvandet år. Hvis vi starter med lige at snakke om sådan min historie inden for træning. Jeg har altid gået til en sport, i hvert fald da jeg var lille. Jeg har både gået til håndbold, atletik, springgymnastik. Ja, det tror jeg egentlig var sådan det. Er der andet? Ballet, dans har jeg også gået til. Men det var mere sådan da jeg var lille, og så havde jeg faktisk nogle år, hvor jeg ikke trænede. Det var lige der, hvor man sådan kom op i puberteten og sådan noget der. Der ville jeg dog ønske, at jeg var blevet ved med at spille håndbold, men det gjorde jeg så ikke. Jeg startede så håndbold igen her efter mange år. Så da jeg kom op i de lidt ældre klasser, og jeg blev sådan 15 år, så startede jeg faktisk i fitness. Men det var overhovedet ikke noget, som jeg sådan tog seriøst, fordi jeg vidste ikke noget. Altså, jeg var helt på bar bund. Jeg kan huske de få gange, jeg så tog i fitness, så tog jeg altid derop. Og det var enten sammen med Angelica, tror jeg, sådan jeg ret tit tog derop. Det var bare sådan noget, hvor at så løb man på løbebånd, og så lavede man nogle mavebøjninger på en træningsmåtte. Og det var jo slet ikke, fordi det sådan blev mega hårdt, eller man havde en rutine, eller overhovedet. Det var ligesom bare løbebånd og træning.
træningsmåtte, fordi det sådan kunne man, det vidste man, hvad var. I sommerferien, da jeg skulle op til 2.G, der begyndte jeg at interessere mig lidt mere for sådan noget med en kostplan, fordi at jeg havde hørt, at kosten udgør 70% af ligesom dit udseende. Det er i hvert fald sådan typisk delt op sådan, at 70% det er kosten, og 30% det er, hvad du udfører i et fitnesscenter. Så der begyndte jeg også at synes, det var ret interessant, og jeg kan også huske, at jeg fik en kostplan, men det var bare svært det der med, at jeg boede hjemme, og så skulle jeg jo selv handle ind og selv lave mad, men mine forældre lavede jo mad, og sådan, det, ja, det var bare lidt svært. Og så skete der det, at jeg på et eller andet tidspunkt så X on the Beach Sverige, og jeg tror, det var sæson 7 eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad sæsonen hedder. Det er i hvert fald en sæson, hvor at der er sådan en pige med, en svensk pige, der hedder Amanda Fransson, og hun havde ligesom en kæmpe røm. Og hun fortalte i det her program, at det var fordi, hun styrketrænede, altså hun trænede sig til den her store røv. Og jeg kunne sådan tænke, nå, og sådan, fordi jamen, jeg så jo hende jo programmet og tænkte, hold da op, sådan, kan man virkelig det? Og så fandt jeg hende på Instagram og begyndte at følge hende på Instagram og fandt også ud af, at hun solgte sådan et træningsprogram, så det prøvede jeg at købe. Så gik der noget tid, jeg fik ikke rigtig brugt det her eller noget, men jeg begyndte at se TikTok, altså sådan, som mange andre også gør. Og så begyndte min For You page at blive meget sådan piger, der går i fitnesscenter. Så lige pludselig så fik jeg sygt mange videoer op med folk, der gik i fitnesscenter og virkelig bare havde en virkelig flot krop. Altså pæne, muskuløse kvindekrop med, altså med sådan en stor, fast røv og du ved, flotte ben og alt det her. Og jeg havde faktisk bare aldrig troet, at det egentlig var muligt, at man kunne det her. Så lige pludselig blev jeg fuldstændig forelsket i det. Jeg så mange videoer, og de poppede bare op på min For You-page, og jeg begyndte bare at følge hver en af de her piger. Jeg følger virkelig mange mega fede TikTok-fitness-guruer nu, og jeg har lært sindssygt meget af det. Jeg vil nærmest sige, at sådan, altså, det er der, jeg har lært det meste. Og nu sidder der måske nogen derude og tænker, du kan ikke stole på, hvad en eller anden på TikTok siger. Men det er altså folk, der har haft en træningsjourney i sådan der 6 år, og virkelig ved, hvad de snakker om, og sådan virkelig har en flot krop. Så jeg tænker vel, at det, de siger, må give en eller anden form for mening. Plus, at jeg har også prøvet alle de her ting af, som de for eksempel har fortalt i TikTok-videoer med tips og tricks til, hvordan man kan få den bedste Bulgarian split squat og alt muligt. Og det har jeg også testet i fitnesscenteret, og det er faktisk rigtigt. Altså, jeg har lært så meget af det. Så er jeg faktisk også begyndt på min Instagram at dele lidt ud af, at jeg er begyndt at træne. Og det er sådan med mig, at i halvandet år nu, der har jeg trænet på den måde i fitness, som ikke er løbebånd og træningsmåtte, men hvor det er med vægtstange, vægte, sådan dumbbells, sådan den der sådan rigtige fitness-træning. Så halvandet år har jeg gjort det i perioder. Der har været perioder, hvor jeg slet ikke har været i fitnesscenteret i nærmest flere måneder. Og så har jeg haft nogle perioder, dog desværre ikke på særlig lang tid, men hvor jeg sådan har gået all in. Det syge er, i de her uger, hvor jeg har været gået all in og virkelig været i fitness sådan 3-5 gange om ugen, der har jeg virkelig kunne se resultater. Jeg tror også, jeg er ret heldig, fordi at jeg er normalt ret atletisk bygget, så jeg tror også, min krop rent genetisk har nemt ved at forvandle sig eller sådan forandre sig i det, at jeg bare skal gøre det ordentligt. Altså spise den rigtige kost og træne på den rigtige måde. Og nu er jeg altså kommet ind i en rutine og et mindset, hvor jeg bare ved, okay, det her det er faktisk længerevarende. Sådan det her træningsobsession, jeg har lige nu, det er ikke bare noget, der er lige nu. Det er ligesom noget, jeg føler, at jeg virkelig bliver ved med nu. Så jeg vil rigtig gerne i den her vlog lige fortælle om nogle tips og tricks. Kom med nogle råd og fortælle sådan, hvordan jeg startede. Så det synes jeg da bare, at vi skal begynde med. Mit allerførste råd til dig, det er egentlig at droppe vægten og kigge på dit eget spejlbillede. Det, som der står på vægten, det er aldrig noget, som man egentlig kan tage særligt meget højde for. Vi er alle sammen bygget fuldstændig forskelligt, og jeg har altid været en pige, der sådan har været lidt tungere i det. Og det har en masse med genetik, knoglemasse og alt muligt at gøre. Plus, at så vejer muskler altså mere end fedt. Så når du ligesom får forbrændt fedtet om til muskler, så vil det jo i princippet veje mere, skal man tænke på. Så hvis du begynder på din fitness journey, og du har set dig selv på vægten før, og så ser på vægten igen efter noget tid, og du lige pludselig kan se, at vægten faktisk er gået op, så skal du ikke blive bange. Altså jeg vil bare 100% give dig et råd om at kigge i dit eget spejlbillede, se hvordan du ser ud ind i spejlet, og er du tilfreds, er du ikke tilfreds, hvad kan du gøre anderledes dit det. Så vil jeg også sige, at det er ekstremt vigtigt at starte sådan en her fitness journey med et positivt og sundt mindset omkring det. At jeg laver den her video er nemlig heller overhovedet ikke for at give et eller andet. Nu skal vi bare alle sammen begynde at træne derud af og spise mega sundt og tælle alle vores kalorier, fordi sådan er jeg ikke selv. Det er egentlig bare for at give noget inspiration til at måske starte i fitness, fordi at det er noget, der gør en glad. Jeg føler også bare tit, hvis man snakker om sådan noget her, så kommer der altid dem i ens
DM'er og sådan, pas nu på, at du ikke opfordrer til folk, der får spiseforstyrrelse, hvor jeg sådan, det er jo aldrig min intention. Så virkelig prøv at huske, at du skal gå ind i sådan en her fitness journey med dig selv, med et sundt og positivt mindset. Det er virkelig vigtigt. Det skal jo nemlig ikke blive sådan noget, der er usundt for dig. Det skal jo netop være sådan noget, som gør, at du bliver en sundere og gladere person. Så er det også ekstremt vigtigt, at du har noget fitnesstøj og et fitness outfit, som du virkelig elsker. Hvis du for eksempel skal i fitnesscenteret igen, så prøv at investere i noget mega lækkert træningstøj, som du ved ser godt ud. Lad være med at tage din gamle sorte H&M træningstights, der sidder mega dårligt, og en eller anden t-shirt. Det kan du selvfølgelig også godt, hvis det er det, du har lyst til. Men prøv at finde nogle træningstights, som du ved sidder virkelig godt, og som gør noget godt for din numse, og som sidder sådan så højtalget, fordi så sidder, altså, man kan bare finde træningstøj, der sidder rigtig godt, og det booster ligesom også ens selvtillid i fitnesscenteret. Derudover så er det også vigtigt, at man går i fitnesscenteret med flade sko. Det er noget, jeg først fandt ud af her efterfølgende. Jeg tænkte jo bare, okay, så skal jeg jo have sådan nogle løbesko, jeg skal have sådan kondisko på, fordi jeg skal i fitness. Det skal du altså kun, hvis du skal lave kondition i form af at løbe. Når du for eksempel skal løfte tunge vægte, eller lave alle de her forskellige øvelser, som man nu kan lave for for eksempel at få en større røv, så er det bare vigtigt, at man ligesom er stabil, enten om man står på jorden, eller i en leg press, eller et eller andet. Og det kan man altså kun, hvis man har sko med en flad sol. Altså ikke en løbesko, der er sådan lidt vakkelet. Jeg tror godt, I forstår, hvad jeg mener. Og ellers er det også bare et tip sådan at gå uden sko, fordi at så står du ligesom også mere fast på jorden. Da jeg startede med min journey og skulle i gang med at finde mig selv i alle de her øvelser, hip thrust, Bulgarian split squats, leg press, alle de her øvelser, der nu findes på markedet til for eksempel at target your glutes. Det er totalt vigtigt med den her mind to muscle connection. For mit vedkommende, da jeg skulle lave glute øvelser, så var det ret tit min hamstrings, der ligesom arbejdede. Og hamstrings, det er det her, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men det her bagved, baglår hedder det, baglår. Men da jeg begyndte at fokusere på, at det var min numse, der skulle arbejde, så begyndte den faktisk også at arbejde. Det er mega smart, og det er virkelig vigtigt, når du står og laver dine øvelser, at du virkelig fokuserer på, det er numsen, jeg løfter mig selv med lige nu. Fordi så går det faktisk ind og hjælper. Det kan også være rigtig godt at investere i sådan nogle elastikker. Dem kan jeg for eksempel rigtig godt lide at bruge, når jeg laver hip thrust. Så binder man ligesom elastikken rundt om sin lår her, og så får man en bedre connection til sine glutes. Plus at det med at ligesom squeeze op i ballerne, når man ligesom kommer op i en hip thrust, det hjælper også bare virkelig meget. Noget, som man også virkelig skal være opmærksom på, hvis man har lyst til at få en større numse ved hjælp af træning, det er, at man skal spise meget. Der er ligesom de her to forskellige ting, som man kan gøre, når man er i sin fitness journey, og som der er rigtig mange af de meget øvede, der plejer at gøre. Og det er, at man kan cutte, og man kan bulke. Cutte, det er, at man er et kalorieunderskud, og bulke, det er, når man er et kalorieoverskud. Vi har alle sammen et ligevægtskalorieindtag, og det vil sige, at hvis vi indtager den samme mængde kalorier i løbet af en lang tid, så vil vi forblive på vores ligevægt, altså den vægt, man har lige nu. Så kan man enten tilføje kalorier for at tage på, og det her, det er også tage på i muskler, hvis bare man spiser rigtigt. Det betyder jo ikke, at man skal spise McDonald's og fastfood for at få mange kalorier. Man kan også godt spise sundt og proteinfyldt, og på den måde få flere kalorier. Og så kan man være et kalorieunderskud, og det så, hvis man har lyst til at tabe sig. Eller som nogen gør, så bulker de først for at få en masse fylde på musklerne, og så cutter de bagefter for ligesom at stramme sig ind, så musklerne bliver mere synlige. Der er en masse teknik her bag, og jeg er faktisk overhovedet ikke ekspert på det, så jeg vil lige lade den ligge der. Men man kan altså ikke få sin numse til at vokse, hvis ikke at man spiser en masse kalorier. Man skal i hvert fald ligge i et kalorieoverskud. Og så gælder det bare om at få en masse protein. Her kan man jo så også hjælpe ved at bruge proteinpulver. Det kan jeg rigtig godt lide at bruge, hvor jeg nu end kan bruge det, om det så er i skyr eller i smoothie. Det smager i hvert fald virkelig godt. Man kan heller ikke få en større numse af kun at lave sådan nogle øvelser på modden. Lad mig lige forklare, hvad jeg mener med det. Ja, så kan se folk, der laver de her øvelser, eller sådan nogle her øvelser. Og ja, dem kan man jo også godt mærke i numsen, og de gør da helt klart også noget. Men hvis du gerne vil virkelig gøre noget, så er det ikke det, der hjælper. Det, der hjælper, det er, at du går hen til vægtstangene. Du skal hen til de rigtige vægte. Og her er det også vigtigt, at man benytter sig af noget, der hedder progressive overload. Det betyder, at du hele tiden tager mere vægt på. Fordi på den måde, så bliver du faktisk stærkere og stærkere. Jeg så en TikTok her i går, var det faktisk, at man anbefaler sådan, at hvis man kan tage 12
reps er en øvelse. Altså 12 gentagelser er en øvelse. Så er du faktisk, fordi du har for lidt vægt på. Det skal virkelig knibe til sidst, og så ved du, at du har den rigtige vægt. Men det er nok til de lidt mere øvede, fordi at i starten så gælder vægten faktisk ikke så meget, fordi det er bare vigtigt, at man kommer godt ind i øvelsen. Ens form er virkelig key til, at man ikke får skader og rent faktisk laver øvelserne rigtigt. Det kan være virkelig svært at finde den rigtige form i de her forskellige øvelser, men bare være tålmodig og virkelig øv dig, fordi så kommer det. Det har også bare hjulpet mig, at jeg har set en masse af de her fitnesspiger lave de her øvelser, fordi at det er sådan helt naturligt blevet indoktrineret i min hjerne af, hvordan det skal laves. Det er for eksempel super vigtigt, at man aldrig låser i knæene, hvis man kommer op. Så hvis du for eksempel squatter, så er det vigtigt, at du ikke kommer op med dine knæ, og de så låser. Du skal ligesom altid stå in the position, altid være i øvelsen, sådan her. Så du må altså aldrig gå ned, og så op og spænde eller låse sådan i knæene. Det må du virkelig ikke. Virkelig. Men man kan også søge på Google, der er meget sådan noget med how to get the right form in hip thrust og sådan noget der. Der er virkelig mange forskellige teknikker til at ramme helt præcis, hvordan man skal gøre. Og det er i hvert fald en anbefaling, at man lige går ind i det. Og hvis man er nybegynder, i hvert fald 100% først starter med at fokusere på selve formen. Fordi formen er altid overvægt. Så er der også det, som man kalder reps set og pauser. Reps, det er, hvor mange gentagelser du laver i en øvelse, når du ligesom er i gang med dit sæt. Så hvis nu det hedder 12 reps af 4 sæt, så laver du altså 12 hip thrust, så holder du en pause, og det var 1 sæt. Hvis du så skal have 4 sæt, så skal du altså lave 12 gange 4. Det vil sige 12 hip thrust, pause. 12 hip thrust, pause. 12 hip thrust, pause. Og sidste sæt, 12 hip thrust, pause, og så har du 4 sæt. Så det var bare lige til, hvis der var nogen, der ikke lige vidste sæt og reps, for det gjorde jeg slet ikke i starten. Der lavede jeg bare de der øvelser. Og nogle gange så er der måske en øvelse, du kan lave until failure, og det er bare indtil du simpelthen ikke kan mere. Det giver også rigtig meget, for det er de sidste reps, hvor du virkelig ryster og ikke kan mere, der virkelig giver noget. Og når jeg fx har en glute day, som jeg har i dag, vi skal nemlig også i fitnesscenteret her senere, så kan jeg rigtig godt lide at lave isolationsøvelser, og det kan blandt andet være de glute øvelser, som man førhen har set på måtten. Der findes i hvert fald en masse øvelser, som man kan lave, der ikke er super hårde, men som går lige i numseballen, og det er ligesom for at aktivere ballen, for at aktivere de her tre glute muskler, som man har i ballen. Og det er bare en virkelig god idé at starte sin workout med det, fordi at så er musklerne ligesom klar, og man har mere connection til dem. Jeg tror også, der er rigtig mange derude, der måske har det sådan, men jeg kan ikke få en større numse, fordi det kan jeg bare ikke. Hvor at der er jeg her til at sige til dig, at det kan du faktisk sagtens. Jeg føler virkelig, at man kan, hvad man vil. Selvfølgelig spiller genetik også ind, og det gør det i alt, hvad der har med kroppen at gøre. Der er nogen, der er heldigere end andre, der er nogen, der har nemmere ved det end andre. Men for eksempel i numsen, så har du de her tre glute muskler, og det er altså nogle af de største muskler i kroppen, så det er i hvert fald også nogle muskler, der kan trænes. Og nu hvor vi har snakket rigtig meget om glutes, så vil jeg også bare lige sige, at det er mega vigtigt, at man også får trænet overkrop. Da jeg startede med at træne, så var det rigtig meget numsen, jeg kun fokuserede på. Men senere hen, så er det virkelig gået op for mig, jeg har også lært, at det er virkelig vigtigt, at man også får overkroppen med. For det første, som pige får du et andet forhold til træning, når du begynder at træne, fordi du begynder virkelig også at synes, at flotte markerede skuldre, arme og en flot markeret ryg også er virkelig flot. Men også fordi, at når du for eksempel laver nogle forskellige ting, som for eksempel Russian deadlift, så skal man også bare have en vis form for styrke i overkroppen for at kunne udføre øvelsen. Og det er bare så nederen at føle, at man godt kan tage mere i sine ben, men fordi ens overkrop ikke er stærk nok, så kan man ikke. Så det er altså også virkelig vigtigt, at man også får trænet overkrop, og virkelig også sådan får nogle overkropsdage eller en dag i ugen til at gøre det. Det her var også noget, som jeg overhovedet ikke vidste før, og det er, at det er virkelig vigtigt, at du har rest days imellem de muskelgrupper, du træner. Før der anede jeg slet ikke alt det her. Jeg troede ligesom bare, at man kunne træne det samme hver dag i en uge, og så ville man blive kæmpe. Det er altså ikke sådan, det fungerer. For eksempel så har jeg et workout split, som jeg helst gerne vil følge, der hedder, at mandag det er lower body, tirsdag det er over body, onsdag lower body, torsdag over body og fredag lower body. Så har jeg lørdag og søndag som rest days. Men som I kan se, så træner jeg ikke samme muskelgruppe to gange i streg, og det gør jeg simpelthen fordi, at musklerne altså også skal slappe af. Det er nemlig på de her rest days, at dine muskler de ligesom restituerer, og det er faktisk der, de bliver større. Du skal fortsætte dig sådan, at du ligesom flækker dine muskler, når du er i fitnesscenteret. Og så på den tid, hvor at du ligesom får slappet af, der gør dine muskler så klar til, at det skal ske igen. Så er det virkelig vigtigt, at du får slappet af bagefter. Du giver dine muskler lov til at restituere. Så det er også rigtig vigtigt, at man holder sig til en rutine, og jeg har
har hørt en anden sige, at det er meget vigtigt det der med, at man holder sig til en rutine i 3 måneder, og så skifter man lidt ud i det, fordi på den måde så får man faktisk de bedste resultater. Så der er også en anden pige, som jeg følger, hvor jeg så hendes YouTube-video, og der sagde hun også, at hvis du ville grow a booty, så var det vigtigt, at du i hvert fald fokuserede på den og din lower body mindst 2 til 3 gange om ugen for at se resultater. Så hvis du for eksempel går i fitness de her 2 til 3 gange om ugen, hvor du fokuserer på din lower body eller din glutes, så er det i hvert fald vigtigt, at du i hvert fald gør det 2 til 3 gange om ugen med rest days imellem selvfølgelig, i en længere periode for ligesom virkelig at kunne se et resultat. Og igen her er det bare også virkelig vigtigt, at du får godt med god mad, fordi uden det så vokser den ikke. Det her, det var egentlig også bare for at inspirere og lige give nogle key points. Det kan være, du sidder som helt nybegynder, og det kan være, du virkelig lige lærte noget i den her video. Jeg har i hvert fald delt ud med en god intention, og det her, det er, hvad jeg har lært igennem årene, og sådan meget sådan kort. Jeg vil faktisk også lige gå ned i beskrivelseboksen og skrive nogle af de piger, som jeg følger på blandt andet TikTok, og så kan I for eksempel også lige tjekke dem ud. Jeg synes i hvert fald, de er mega seje, og jeg synes selv, jeg lærer ret meget af dem hele tiden. Klokken den er også præcis blevet 4:30 nu, og jeg har faktisk en aftale med min veninde Emilie. Min veninde Emilie Petersen har faktisk startet en hjemmeside, hvor hun sælger sådan nogle booty programs og sådan noget. Halløj. Hun er mega dygtig inden for det, og har virkelig selv også formået på få måneder og virkelig få sådan groet en numse. Hende skal jeg mødes med i dag, fordi at, jeg tænkte, at jeg godt lige ville filme min workout i dag, og så kunne hun lige hjælpe mig med at filme nogle clips til det. Så kan jeg lige vise jer sådan mine yndlingsøvelser, hvad jeg virkelig synes giver godt i numsen, hvis man for eksempel har en glute day. Fordi det har jeg nemlig i dag. Jeg ved godt, det er torsdag, og jeg sagde upper body jo faktisk er torsdag. Men det er fordi, i går var jeg lidt sløv, og jeg følte virkelig heller ikke for at tage fitness. Det regnede hele dagen og sådan noget. Det ved jeg godt, ikke er en undskyldning, men jeg cykler hele vejen til Østerbro for at tage mit fitnesscenter der, fordi at jeg har fundet et fitnesscenter, jeg elsker. De har ligesom alt, hvad jeg skal bruge, og det er bare kæmpe. Det er sådan 5.000 kvadratmeter. Så det er sådan lidt ligegyldigt, hvor mange mennesker der er. Jeg føler bare altid, der er plads. Jeg kan bare virkelig godt lide at være der. Jeg har også introduceret Emilie til det fitnesscenter, og hun plejer faktisk også at cykle derhen, og jeg tror, for hende er det sådan 8 km eller sådan noget, over 8 km hun skal cykle, og hun cykler på en normal cykel. Jeg har jo faktisk en elcykel, men det tager mig alligevel, afhænger lidt af om der er grønt eller rødt lys, men sådan cirka et kvarter. Så det prioriterer simpelthen at komme hen i næsten hver dag. Og vi har så en aftale om at mødes der 16:45. Så vi skal bare kick ass, og det bliver en fed træning. Nå, det er lige blevet rykket til klokken 17, fordi Emilie skulle lige gå med hendes hund Ludvig, som jeg også har vist her på kanalen før. Men klokken den er 4:20. Jeg fik jo sådan totalt sen morgenmad, hvis man kan overhovedet kalde det det, der klokken 13. Så jeg har ikke rigtig været sulten, men jeg tænker lige, at jeg vil tage noget mad, inden jeg spurter i fitness. Det er også derfor, jeg skal lade mig stå op tidligt, fordi det fucker op i mine måltider. Jeg tænker i hvert fald lige, at jeg rister 2 stykker rugbrød, og så har jeg noget krabbesalat. Det er lige, hvad jeg virkelig meget har lyst til at putte på det lige nu. Så, og så vil jeg lige koge noget vand, fordi jeg tænker, at en kop te heller ikke lige kan skade, når jeg har sådan lidt By the way, så spiser jeg 3 boller der tidligere, så, men jeg har en masse lækre her til de næste par dage. En god kop te med honning, og lige 2 stykker ristet rugbrød. Apropos det der med træning, så har jeg egentlig virkelig godt styr på alt, hvad der har med fitnesscenteret og sådan selve træningen at gøre. Men det, som jeg ikke kan finde ud af, det er kosten. Så der er faktisk en pige, som er certificeret kostvejleder. Hun hedder Julie Korskov, og hun er ligesom inde under Team Machine. Hun har i hvert fald tilbudt mig et forløb hos hende, så det er nok noget, jeg skal starte op her, efter jeg har været i Australien. Det synes jeg bare kunne være mega spændende, og sådan rent faktisk følge sådan 101 en kostplan, og så sådan se, hvad der egentlig kan ske ved, at jeg sådan spiser præcis de rigtige ting, jeg skal spise. Jeg er selv meget fan af, at man bare spiser sådan, hvad man har lyst til. Selvfølgelig går lidt mere op i, at man prøver at spise sundt og varieret, men jeg er ikke så fan af alt det der med at tælle op og alt muligt. Men jeg gad bare godt prøve at se, hvad det egentlig kunne gøre, at man fulgte sådan en kostplan, der gjorde, at man virkelig fik de store muskler i numsen for eksempel, som man gerne vil have. Så det bliver spændende, og det skal jeg nok også opdatere på. I kan også hoppe ind og følge mig på Instagram, hvis I ikke allerede gør det. Jeg hedder Louise Madsen derinde. Der kommer jeg i hvert fald også at opdatere. Men nu skal jeg lige smurte mit brød, og så skal vi faktisk til snart og afsted. Jeg skal til at pakke til at træne, og fordi vi har leg day, så kan jeg godt lide at bruge lidt pre-workout. Jeg bruger den her fra protein.dk. Det smager seriøst af peach iced tea, og så har jeg også deres shaker. Det er sådan noget her stads. Man skal også bare lige vide, at der er sindssygt meget koffein i. Jeg havde det her med, da jeg skulle træne med min veninde Sarah. Hun er nemlig også begyndt at træne, og hun kunne slet ikke sove den nat, hun så skulle sove. Så det skal man også bare lige have i mente. Jeg har dog ikke oplevet noget ved det.
Og sådan en scoop skal bare blandes med sådan 2-3 dl vand. Så har jeg sådan en spiral, der hjælper med at shake. For lang tid siden, der købte jeg faktisk også kreatin. Og jeg kan også sygt godt begynde at tage det. Det er bare sådan, man skal bare tage det en gang om dagen, cirka. Og det skulle også hjælpe helt sindssygt på sådan muscle growing. Jeg har aldrig gjort det før, men der er mange, der siger, at de først begyndte at se rigtig, rigtig resultater, da de begyndte at tage det her. Men det har jeg faktisk ikke prøvet endnu. Det kan være, at jeg skal prøve det, når jeg kommer hjem fra Australien. Så tager jeg den her med i min fitness-taske. Så står vi i fitten, og vi er lige landet her i omklædningsrummet. Jeg har mødt Emilie her. Hej. Og jeg skal vise jer sådan mine yndlingsøvelser til glutes. Og hvis der er en, der har fået store glutes, så er det hende her. Ej, må jeg godt vise hende? Må jeg godt vise hende? Ja, okay. Altså, det der, det er sindssygt. Også fordi Emilie og jeg har gået i gymnasiet sammen, men altså, de har jo ikke altid været sådan der. Det er sidste halve år, at ja, det er sket. Overvej lige, det er sket på et halvt år. Det er faktisk ret vildt. Ja, og consistency, you know. Yes. Og Emilie, hun er bare en kæmpe inspiration også til mig. Yay! Vi er hoppet i træningsoutfittet her, og vi skal egentlig op, og Emilie er så sød, hun gerne vil filme mig. Og så skal vi bare give den max gas. Yes. Jeg står også lige og prøver at drikke noget af den her, jeg lavede derhjemme. Hvad er det? Pre-workout. Vil du smage? Peach iced tea. Er det fra det her mærke? Ja. Jeg har virkelig overvejet at købe. Det smager fucking godt. Det smager fuldstændig af iste. Ja. Ja, vi skal bare op nu. Let's get into it. Der er virkelig mange mennesker heroppe. Klokken er 17, og det er januar, så det giver sig selv. Men vi prøver bare. Og nu skal jeg i gang med at lave det, der hedder isolationsøvelser, for at ligesom at få connection til min glute. Det her, det er den vaske, ægte booty burner. 30, hvor man går op, og så lidt 30 ud til siden. Gange 3, så er man helt død. Så du
var den workout. Emilie skal lige op og have lidt upper body også. Ja. Men jeg fik lige filmet nogle klip til jer, hvilket jeg er mega glad for. Så kan det være, at I fik lidt inspiration til, hvad du kunne træne i din næste glute workout. Og sige til, hvis I vil have mere inspiration. Ja, I kan jo tjekke Emilie ud. Hun laver alt det der. I kan jo se, at det virker for hende. Ja. Jeg har en masse guf liggende til jer. Ja, så jeg vil egentlig bare hoppe ud på min cykel og cykle hjemme af. Nu skal jeg faktisk også til håndbold i dag. Nogen kan. Det havde jeg ikke over, det kan jeg godt sige. Okay, men du orker gå op og blive ved. Ja. Jeg kommer hjem fra fitness nu, og jeg skal jo også til håndbold i dag. Det er lidt en orker, kan jeg godt mærke, men jeg vil gerne, fordi det er sådan første rigtige træning her efter ferien, så sådan, jeg skal i hvert fald gå her om 50 minutters tid, så jeg tænker i hvert fald, at jeg lige vil få lavet noget mad inden. Klokken er 7:30, og jeg har været lidt, min måltid har været sådan lidt for skudt. Men jeg har noget kyllingekød, og så kan jeg lave sådan nogle små wraps, tænker jeg. Så jeg tænker egentlig lige, at jeg vil få choppet noget kylling og få stegt det. Med noget fajita-mix. Det skal nok blive godt. Aftensmad her, og den nåede jeg lige at lave på 20 minutter præcis, så det er lækkert. Det var jeg bare for at spise. Jeg har lige fået spist. Jeg er virkelig mæt. Jeg kunne seriøst ikke spise mere. Men overvej lige, hvor juicy det var. Det smagte seriøst godt. Og jeg har jo lige været sammen med Emilie oppe i fitnesscenteret, og jeg synes bare, det er mega fedt, fordi sådan, hun motiverer og inspirerer mig virkelig meget. Emilie har opnået den krop, hun har nu på seriøst et halvt år. Det vil sige 6 måneder. Og hvad jeg har forstået af det, at resultaterne først sådan ægte er kommet, efter hun er startet med at begynde at sådan fokusere rigtig meget på sin kost. Og det handler bare om at få virkelig meget protein, og lige nu der bulker hun også. Og det er også det, der har gjort, at hendes røv blandt andet er vokset helt ekstremt. Jamen, det er virkelig sejt, det er virkelig imponerende, og jeg tænker bare, okay, wow. Jeg har jo sådan lige startet på min journey nu, men overvej lige, hvis jeg sådan bare gør det samme, som Emilie gjorde, så har jeg jo den krop om et halvt år, fordi jeg føler også, Emilie og jeg, vi er bygget ret ens, det snakkede vi også om. Vi er sådan, vores krop er ret sådan alike. Jeg synes bare, det er vildt at se, hvor meget der faktisk kan ske, fordi tingene kan virkelig ske. Hvis der er nogen, der har sagt til dig, jamen, det kan du aldrig opnå, eller det kan du ikke komme til, så er det løgn, fordi det kan man altså godt. Det handler bare om, at man virkelig gider. Jeg håber også lidt, at den her vlog har været med til at motivere jer. Og jeg vil rigtig gerne dele mere ud af sådan noget fitness journey og sådan noget. Men som sagt, skal jeg til håndbold. Jeg sidder bare lige og får slappet lidt af. Jeg skal gå her og faktisk lige om lidt. Måske jeg skulle pakke allerede nu. Måske man kan spise mere i løbet af en dag, hvis ikke man står så fucking sent op. Jeg vil i hvert fald få pakket en taske og hoppe mod S-toget. Så er jeg til håndbold, og min mor, hun er med her. Så hun sidder bare her og læser en bog. Og det er den her bold, jeg fik i julegave. Det her, det er mine håndboldveninder. Hej. Vi har Maja og Torben. Klar til i dag? Ja. Yes. Det er langt til siden, jo. Ja. Men lige i gang igen. Ja. Så jeg er kommet ud fra håndbold, og jeg skal til at fjerne min makeup. Klokken den er lidt i 23, og jeg vil egentlig bare sådan til at afslutte vloggen. Der er rigtig mange, der har efterspurgt, om jeg ikke kunne filme noget fra, når jeg går til håndbold. Så min mor var så sød og ville filme noget nu, hvor hun alligevel var i hallen. Som I måske kunne se, så spiller jeg venstre fløj. Den position kan jeg rigtig godt lide. Og nu fjerner jeg egentlig bare lige den makeup, som jeg fik lagt her tidligere i dag. Jeg håber, at I kunne lide den her vlog, og måske var der nogle af jer, der fik lidt inspiration og måske lidt ny viden. Det kan også godt være, at den her video har givet jer motivation til måske starte selv i fitness eller starte til en anden sportsgren. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvilken sportsgren du går til eller har gået til. Og hvis du ikke har gået til nogen sport, så bare skriv, hvilken sport du
bedst kan lide. Det kan også være, at du bare går i fitness og skriver fitness. Men så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg rigtig gerne gå ned og like-reacte din kommentar. Så jeg vil egentlig bare lige få fjernet min makeup, og så vil jeg lige få børstet mine tænder, og så tror jeg egentlig bare, at jeg hopper ind i min seng. Så jeg håber, at I nåede at følge mig den her dag. Hvis du ikke abonnerer på min kanal allerede nu, så kan du gå ned og gøre det. Det er 100% gratis. Og så har jeg egentlig ikke mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!